sig, Iversen. I tager en overbevisende sejr i dag over Horsens. Nu siger jeg overbevisende, så ender I alligevel med kun at vinde med 5 mål. Kan du prøve at tale os igennem, hvorfor det blev sådan? Jamen, hvordan bliver det? Hvorfor bliver det sådan? Altså, vi snakker om i pausen, nu skal vi ud og komme godt fra start i anden halvleg og få lagt stor afstand til dem, sådan, så vi kommer til at bruge hele benen. Og det synes jeg egentlig, vi har ret god succes med. Vi scorer ret hurtigt mange mål og kommer foran med 11. Så skifter vi ud, som også var planen, og så bliver det lidt rodet og ja, vel til dels også lidt tjusket og ukoncentreret i nogle perioder. Det er skidesvært, når man er foran med 11 mål, og man ved, at man er et bedre hold, men samtidig er det også sindssygt vigtigt, at når man så kommer ind, at man så bliver ved med at løfte og, ja, og fortsætte det gode arbejde, som der er præsteret inden. Så jeg synes egentlig, det er lidt ærgerligt, men det er også lidt kendetegn, når man er så langt foran, at man kommer til at tage lidt for lidt på opgaven. Det er bare super ærgerligt, når vi kunne have vundet med mere, og 26-21, det synes jeg også er for mange mål til dem, men ja, det var en sejr, og det var i virkeligheden det vigtigste. Ja, lige præcis, fordi betyder det noget i sidste ende, når man har været så meget foran, og man roterer en del? I er jo ikke i nærheden af at smide noget, kan man sige, på noget tidspunkt. Jamen, har det reelt set nogen betydning? Nej, det ved jeg sgu ikke, om det har. Måske ikke i forhold til sejren, altså den var jo rimelig sikker hele vejen, men selve udtrykket, synes jeg, bliver lidt... det er bare lidt ærgerligt, synes jeg. Og det er meget at sige, at det kun er, fordi vi skifter ud. Det ved jeg ikke. Altså, det er svært at sige, om hvis vi var blevet ude på banen, om vi ikke også havde taget lidt lettere på det de sidste 15 minutter. Men det vigtigste var, som sagt, 2 point, og så, ja, så bliver det, som det bliver. Det er også en lærestreg, og der er også nogen, der har fået en ordentlig skideball, og så sker det nok ikke igen. I starter i hvert fald ud som lyn og torden i anden halvleg. Er det, tænker I gerne skal tage med til weekenden, så I skal til Rusland en tur og møde Lada? Hvad bliver det for en størrelse? Jamen altså, nu har jeg jo... Ja, jeg har haft æren af at spille i Lada før. Og det er saftfuldt som et svært sted at få hentet nogle point og en sejr. Det er jo en helt andet niveau, vi skal over til. Og det er et helt andet spil, og det er langt hårdere fysisk. Så i forhold til den kamp i dag, føler jeg umiddelbart ikke, der er særlig meget at tage med. Vi skal steppe en del niveau op, hvis vi skal kunne være med i Rusland. Så måske meget godt, det var Horsens i dag, sådan så vi der ikke var nogen af os, der blev drevet rovkræft på. Og så kunne vi jo få en god, lang tur til Rusland, og så præstere så godt som overhovedet muligt, hvis vi skal hjem med noget som helst derfra. Hvad er det helt præcist, hvis du skal uddybe, der sådan venter jer derovre? Nå, men jeg kan i hvert fald huske, sidst vi var i Lada, der var det jo sådan noget med, for det første havde vi omklædningsrum med det, der svarer til 4,5 km fra hallen. Det var helt sindssygt, man skulle igennem lange gange og trapper, og så blev det fuldt rundt af vagter med gevær, klar til at beskytte dig. Det er sådan en helt anden, det er virkelig sådan, det er en total modsætning af, hvad vi har her i lille IBF Arena. Så det er en kæmpe hal, og det er et sindssygt publikum, og formentlig også nogle dommere, der har besluttet sig allerede nu, at de holder med Lada, så er ikke sagt for meget. Så ja, vi skal give alt, hvad den overhovedet kan, og lidt mere, og så skal vi smile sødt til dommerne, det kan man nogle gange komme langt med.